Lasse. Gør den intro. Hej og velkommen tilbage fra introen. Jeg er til Landpark lige nu. Det her er Kasper. Hej Kasper. Det er Jeppe, som jeg kender. Fuck. Hej. Ja, han døde lige. Christian, tager lige mine ting. Og her så er jeg med mit lort. Hej. Jeg følger ned. Og så er det lidt lort. Hej Martin. Hej. Du sidder bare og nørder Jens Forum. Ja. Fucking tager dig af. Og Christian. Farvel. Lol. Så gamer Jørgen så computer. Oh my god. Det havde I spottet. Banana split. Og Michael sidder og spiller et spil, jeg lige har fået. Jeg har nemlig fået mit Far Cry nu. Yes. Så han får lov til at låne det, fordi han har sådan vel computer eller noget. Den ser ikke vildt ud udenpå, men den fandt mig en køber Ultra, selvfølgelig. Det er lidt sjovt. Michael er den mindste, men han har den bedste computer. Hvad fanden laver du? Ja, Ultra, oh my god. Og det er Mik. Hej. Nå, jeg kom til at vende kameraet forkert. Jamen, der kommer nok nogle del 2 og sådan noget af LAN-party, fordi jeg elsker selv at se. Jeg elsker nemlig selv at se på LAN-parties. Så jeg filmer en masse til jer, fordi jeg også godt kan lide det. Så. Det er så meget sådan. Hvad så til at spille egentlig på? Freaky Will. Ja. Og Kasper, hvad laver du? Oh my god. Han kan ikke gå længere. Can I take one? Ja, det bliver kigget for fly her, Kasper. Oh yes. Oh. Lasse, hvordan kommer man ned? Hej. Hej Mimme. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal til at game. Vi skal tage et løg. Hvad skete der? Michael sidder på der. Det er fucking awesome, det. Okay, hvordan laver man fuld skærm igen? Hvordan er man kommer ned og Jeg sidder? kan lige holde kameraet. Ja. Hvordan kommer man ned og sidder? Sådan der burde det. Se, så kommer jeg så. Okay. Nu skal jeg lige tage escape. Hvordan Shit, hvor er det homies, det der. Nu er der kommet en masse sådan. Hey, det er pirater. F. Min machete. Jeg er mega dårlig til det her spil. Ej, det går fint nok, ej. Ja, du skal lige helt let, mand. Så. Det er meget fint med. Spiller du ikke sammen med Jeppe? Jo. Det er også nok. Så er vi der. Ja. Et glas vand. Ja. Jeg kan lige se, hvad jeg skal til at spille. Du har brug for et glas vand. Vi skal have det lyserødt nu. Og så nu er dit mad. Blå ligner ikke blå. What? Jamen, det gør det på videoen, prøv at komme og se. Sådan. Var der også nogle pile? Det er da lille. Det er Men det ligner blå. For helvede, Michael. Hej. Du har noget der med som... Hej. Gud, angreb. Action. Nej, ikke dræb den. Der er det sådan. Gud til den. Dø af den. Okay. Jeg tror godt, I kan se den. Der er også en hej derovre. Jeg er bare svømmer hen til den der. Dyk. Der er en til derovre. Hvor en dukker. Den er der. Det bliver om nu. Og nu angriber den. Du må fandme gå den heller. Den er der. Hvad? Den gør. Hvor er den? Hvor blev den af? Den er der. Men der kommer nok en masse dele ud, regner jeg for med. Ja. Det er godt, Mikkel. Ja. Oh shit. Jeg kan se den. Den skal dø. Hans mikrofon. Der er ikke flere skud. Ikke mig. Jeg vil hellere have... Lasse, der er ikke flere skud. Jeg vil hellere have noget... Gør den. Der kommer Væk for helvede. Masser af chips og slik og alt muligt. Så har vi Kasper, han har alt muligt lort derovre for 101 kroner. Cool Energy, Coca, pis, lort, homo, pik, godt tastatur. Chips, bolcher. Tak for det. Kasper. Der er ikke flere bolde. Okay, lad mig også imellem. Så er der action. Hans tommelfinger. Bund. Okay, kom til kor herfra. Holy fuck. Fuck, det gik stærkt. Lasse, hvad siger du til, at jeg ikke har nogen tommelfinger? Lasse, hvad siger du til, at jeg ikke har nogen tommelfinger?
Faktisk godt, man. Så jeg har ikke nogen tomme hænder. Jo, du har. Vent, har jeg ikke kommet til at Okay, kigge for rundt på gud, lågen? hvor skifter våbenmål det der. Men jeg tror, at det her det var del 1. Vi ses i YouTube. Hej hej.